Hej, i dag vil jeg vise jer mere Whetstone halløj. I dag er det en dør, jeg vil vise jer. Den fungerer sådan, at man går her, så åbner den. Og så kan man også gå baglæns til den. Åbne den. Man starter med at lave den blok, man gerne vil have der. Jeg valgte diamantbloks. Og så sætter man bare diamantbloksene der. Så 2 væk sætter du det her stempel og det samme her. Og så putter du sten der. Og så skal du putte whetstone ovenpå og i siden der og nederen. Og det samme her. Så gør vi lige ned under her. Så duer den ikke endnu. Så under den bagerste sten her, de her. Du sætter dem 2 sten der. Så bagved den, der skal det være sådan der. Whetstone fakkel. Så kommer man herned, så lægger du whetstone fakkel der. Og så graver du sådan en tunnel her. Rundt. Men 2 væk fra den der dør. Ellers tror jeg, så virker det ikke. Så gør det ikke. Og det samme gør du her. Og så lægger du whetstone hele vejen rundt her. Men så fordi der er diamantbloks der, ja, så lige nede under diamantbloksen. Og det vil sige her, så sætter man også whetstone. Okay, så når man har sat alle whetstone, så hakker man så bare lige op sådan her. Stikker man det bare til. Ja, okay, så stikker man det bare til. Og så sætter man de der trykplader. Jeg gider ikke sætte det til, jo det gør jeg. Det gør bare lige helt, eller næsten. Sådan der. Så sætter du bare trykpladerne der, hvor jeg har sat dem her. Og lige ved siden af, lige ved døren, så åbner det. Men så om bagved, så duer det ikke. Så skal du bare lige grave ned under her. Så går du ned. Og så smadrer du det jord, der er her. Og sætter whetstone sådan, så bliver det forbindet med det andet. Så går du bare op igen. Dækker du det til. Og sætter trykpladerne. Og de er så her. Og så skulle det gerne virke. Farvel, og tak fordi I så med.